Værsgo. Må jeg betale med det samme? Ingen forseelse. Det er 65 øre. Ja. 65. Og det er verdens sæl, ikke sandt? Ja, det bilder jeg med. Ja. Men hvorfor det? Nå, jeg mener bare, altså, om de modtager drikkepenge. Jo, tak. Jeg modtager et hvert beløb fra 1 øre og op efter. Ja. Vil I tage 10%? Tak. 6,5 øre. Vi tør måske runde det op efter til 7 øre. Selvom herren der vil lide et direkte tab på 0,5 øre. Hvad så er det? Og hør, de kunne vel ikke sige mig, hvad en jernbanebillet koster til København, altså en enkelt? Ja, statsbanerne giver sgu ikke rabat på større partier, men det koster 70 øre. 70 øre? Ja, men de kan tage rulle i bilen. Det koster kun 50 øre. Uh-huh. Morgen. Godmorgen, Andersen. Tidligt på stikkerne, hva'? Ja, jeg blev på ude klokken 3 i nat. Nå, skulle der ender jordmorgen igen. Det er ellers ikke mere end 14 dage siden sidst. Det er specielt, at politiet er så hurtigt i vendingen. Bejer. Bitter. Bitter. Det har jo nok været ret nat. Der er en, der er slukket af fra fængslet. Det siger du ikke. Ja, han gider.